Why do you call me sweet? Jamen, inspiration, den finder jeg ved de mennesker, jeg møder, og de historier, de fortæller. Hvis man lytter godt efter, så fortæller folk faktisk altid en historie. Sweetheart, I don't think you know what it means. Altså, jeg har det godt med at bo uden for storbyen. Vi kommer jo så meget afsted, og derfor tror jeg også, det er en rigtig god ting at kan vende tilbage til roen. Det her, jeg skriver min musik. Jeg har skrevet de sidste 4 plader her på gården. Den ro har jeg brug for. Jeg har også en sport, som kræver, at man er lidt ude på landet. Why do you call me sweetheart? Min hest er en dansk varmblod og er en springer. Det er en sport, jeg begyndte med for ikke ret lang tid siden, for få år tilbage. Og jeg tænkte, at vi har heste i familien, og min niece springer DM og så videre. Og jeg synes, det var dybt fascinerende. Jeg tænkte, jeg må da kunne blive hængende fast på sådan en. Og det har jeg trænet rigtig meget, og bruger faktisk hver dag tid på at træne, så jeg kan springe en bane og tage ud med den og komme lidt væk fra musiklivet. Altså, det er meget rart en gang imellem at lave noget andet end lige det, som tager så meget tid i mit liv. For me. Oh, why do you call? Jeg tror, at countrymusik er, når man laver countrymusik, så er man sådan lidt den musik. Man lever lidt det liv, og man er lidt den type. Countrymusik er lidt melankolsk. Man kan holde af hinanden. Hestesporten hører til på en eller anden måde. Jeg ved ikke. Altså, der er der også countrysanger, der er bange for heste, tror jeg. Sådan nogen som også går jo på pension. Det er jo noget, der ser dybt ind i os. Vi går jo rundt med vores instrument. Jeg går jo rundt med mit instrument på mig hele tiden og lytter meget musik og har det i mit hoved hele tiden og møder folk og snakker om det og fortæller om det. Og vi har jo mange opgaver, blandt andet i fængslerne, når vi er der, eller hvis vi holder nogle koncerter steder, hvor de ikke har musikhus, der bruger vi måske kirkerne eller forsamlingshusene og samler folk der. Og det siger man ikke, nu skal jeg ikke det mere. Det kan være, at man gør det mindre hen ad vejen, det ved jeg ikke. Altså mindre afsted, men jeg tror aldrig, det går væk, og det holder heller aldrig op.